fredag aften. Klokken er 10. Det er 0 grader udenfor. Jeg er på vej til at gå over og sove i en skov for at teste noget outdoor-udstyr. Man kan se her, det skulle ikke være koldt, men det er frost. Eller i hvert fald lige på frysepunktet. Planen er, at herfra Ørholm Station, som det hedder, i Nordlyngby, går jeg 15 minutter. Det er stjerneklart. Det kan man dårligt se her. Og så går jeg ind i en skov. Jeg har pandelampe på, og så skal jeg finde et sted at sove. Jeg har ikke telt med i dag, men jeg skal sove på åben himmel, det vil sige direkte på skovbunden. Så har jeg overtræk til min sovepose. Så medmindre det virkelig begynder at regne, så tænker jeg, så bliver det en ganske udmærket nat. Det bliver jo lidt specielt for mig, fordi jeg har sovet altid i telt. Men jeg glæder mig også lidt. Jeg tænker, at det bliver meget mørkt, og det bliver meget stille, og det er der heroppe i forvejen. Det passer mig helt fint. De sidste huse inden skoven lå der, dem har jeg passeret. Nu går jeg ind i skoven. Der er meget stille her. Der er meget mørkt. Det er rent Blair Witch Project. Så har jeg fundet et sted, der er nogenlunde plant. Det er svært at se, men mellem 2 store træstammer, som er væltet. Så jeg tænker mig at sove herinde. Dernede. Der er noget lys for nogle huse, der ligger helt nede i det fjerne. Godmorgen. Klokken 8. Jeg er lige vågnet. Det har været en god nat. Jeg har ikke frosset. Jeg har haft en lille smule kondens her, men ikke meget. Der har ikke været de store dyrelyde i nat. Der var en hjort, der skreg lidt. Det brølede lidt ude ved natten, men det var et stykke herfra. Så noget af det første kaffe herude. Nu er lige står den i koger. Her i sådan en sammenklaplig kop er der næste kaffe og creamer. Jeg tror godt, vi kan se, hvad det går nu. Så. Perfekt. Så kan dagen bare komme an. Så er mine ting fjernet fra skovbunden. Det sidste tjek. Så går turen ellers ud af skoven. Og langsomt hjemad. Det var meget svært at se, da jeg kom i nat, om der gik nogle stier. Men der går en sti herover, men den er ikke så befærdig. Så jeg har sovet uden at blive vækket af nogle hundelufter eller kondiløber.
Det hedder jo det danske Schweiz, det her. Der går stien her. Nu skal jeg se, om jeg kan komme ned uden at brække benet. Det er lidt kuperet her. Hernede, det kan man jo næsten ikke se, men der ligger vand, og det er fordi lidt længere ud af, der ligger Mølleåen, den løber herude bagved. Og så hernede går der en sti, der deler sig her, går tilbage mod Ørholm, og opad her, så går den videre op mod Søllerød. Da jeg var barn, så var der en trappe, og der er faktisk lidt af trapper. Det eksisterer lidt endnu. Det var ikke lang tid, så er den helt væk. Så er det ren off-pist. Strandmøllen. Det er så ude ved Øresund. 6 km. Rødvad 3,8. Når jeg kommer 3 km skal jeg gå. Det kan jeg lige klare. Foråret, så er der masser af ramsløg her. Et godt spot, hvis man kan lide det. Så det var deroppe fra, jeg kom. Jeg vil se de første mennesker, der går derovre. Helt alene er jeg ikke. Går en dame med sin hund. Går og snakker. Må ikke se mig. Og så er vi frem til et hus her, som er en udflyttet børnehave. Og den går sten for busserne, kommer fra Enghave Plads, Vesterbro. Og så tager det her op. Der er nogle børn, der er heldige. Det er et godt sted. Og her, bagved her, har Nationalmuseet nogle store bygninger, hvor de har opbevaring af forskellige ting. Effekter, tænker jeg. Og der er nogle betonelementer her, som i tidernes morgen, eller da jeg var barn i hvert fald, som efterhånden også er lang tid siden. Der er minigolfbaner her.
så er der begyndt at komme lidt grønt op her. Spørgsmålet om det her bliver forår, og vi springer vinteren over i år. Jamen, det var minigolf, og det her, det var en kro, Ørholm Kro. Det har ikke været så interessant sted, tænker jeg. Gammel fabrik, hele det her område her. Så er vi frem til en lidt større vej her. Vejen her går mod Brede, Lyngby. Og det her, det hedder, vi står her, det er fabrikken af Telge om Lama-fabrikken, hvor de har farvet tøj. Blandt andet en stor sø her, som er en del af Mølleåen. Mølleåen går så igennem her, slusen, og fortsætter under vejen, og kommer ind her, og så under her, og videre ned til, hvor jeg passerede i går. Og vandet løber helt vejen ud til Strandmølle. Det er sådan. Store hus, det her. Vi kan mor her. Så interessant lige nu. Som barn kunne jeg gå derind. Kunne vide, at mig og min bror gå derind. Det var meget spændende. Men det er helt lukket af. Det vil sige, det er ikke lukket meget af. Der er nogen, der har høns.